Bare lige, hvis vi skal være oprigtige bare et sekund, så jeg vil sige, op igennem mine 20'er, der kunne jeg tydeligt mærke, hvordan mit krav til piger, de forandrer sig stille og roligt. For eksempel, da jeg var 20, så var det måske 80% udseende og 20% personlighed. Og i dag, der er det 80% personlighed og 20% fysik. Altså, det, sådan har det ændret sig for mig. Jeg kan heller ikke holde sådan lige ud, der kommer hen, som tror, man skal have i dansk gulv, og rigtig kommer hen, og bare tror, man skal næste alle ens ringe. Jeg vil gerne have en pige. Der er lidt uskyldig, når man måske lidt generet i talen, men stadigvæk tørre at tænke ham. Folk er meget offensiv. Det er helt vildt. Jeg har fået mindstår i anden. Fået stået i to hænder, nede i voksen shorts. Det gik stærkt. Virker det? Nej. Satan. Så var der bare sådan en lille halvtyk pige bag mig. Hver fyr er forskellig, ikke? Altså, hør! Er det rigtigt? Jeg kan huske på et tidspunkt, vi begge to stod og bade på en dame, hvor kæresten så var bare sådan, og da vi skulle op på hende. Det var faktisk sidste weekend. Ja. Han så skulle op på hende lige skulle være. Jeg stod med hende sådan her, jeg stod i den anden, og jeg havde en ring. Så lige pludselig efter en tid, så sagde hun, at min kæreste var i bar. Så kiggede jeg op, så stod hun og vinkede til dem, stod hun her, så vinkede jeg igen. Det gik så ikke også sådan her. Det er kun sjov. Må jeg lige sige noget? Jeg bliver svaret godt, men... Altså, man kan jo vælge ham for Nibe. Au. Tak, Mathias.